Jeg vil i den her video forklare jer lidt om eventyr. Jeg vil komme ind på de to genrer. Først en kort beskrivelse om folkeeventyr, så en kort beskrivelse om kunsteventyr. Så vil jeg se på de der to modeller, man kan sætte eventyr ind i. Vi har kontraktmodellen og aktantmodellen. Men der ligger også nogle symboler gemt i eventyr. Der vil jeg lige forklare jer, hvad er det for nogle symboler, og hvad betyder det egentlig, at de her symboler de er gemt i eventyr. Først har vi folkeeventyr. Det var den genre, der blev fortalt af mund til mund af de folk, som ikke gik i skole og ikke kunne skrive. Og derfor så er den her handling tit sådan ret simpel i folkeeventyr. Og det er tit sådan, at man synes, at folkeeventyr det minder en lille bit smule om hinanden. Og det er jo simpelthen fordi, at man skulle kunne huske de her historier. Det er tilladt i den her eventyrverden at have nogle fortællinger, der er overnaturlige. Der kan være fyldt af hekse og trolde og drager. Men det, der sådan er fælles, det er, at vi ofte er i det her univers med helte og prinsesser og konger. Nu sagde jeg jo også, at det var sådan nogle mund-til-mund historier. Det vil altså sige, at den første oprindelige historie, der er fortalt, den kan jo egentlig godt have ændret sig lidt undervejs, når den er blevet fortalt om cirka 20 gange eller noget. Men nogle af de regler, der ligger i folkeeventyr, det er dem, der står her nederst. Ofte så begynder eventyr med, at der var en gang, og så slutter det altid lykkeligt. Og så slutter de tit med den her berømte vending her, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Så er der også noget med tallene heri. Tallene 3, 6 og 9, de går ofte igen. Og så siger man, at personerne i folkeeventyr, de er flade. Det er det fordi, at der ikke bruges ret mange beskrivelser til dem. Ofte så får vi ikke engang at vide, hvad de hedder. Det eneste vi ved, det er måske, at de er unge eller gamle, de er onde eller gode, smuk eller grimme. Det fortæller også lidt om de her modsætningsforhold, for modsætningsforhold, det er der også rigtig tit i folkeeventyr. Og så er det jo det, som jeg sagde, at folkeeventyr, det er mund-til-mund historier. Der er nemlig ikke nogen forfatter på folkeeventyr. Og selvom der godt nok er en masse eventyr, der står, der er lavet af nogle brødre, der kaldes brødrene Grimm, så er det altså ikke brødrene Grimm, der egentlig har fundet på de her historier. De har bare skrevet dem ned. Så folkeeventyr har ingen forfattere. Det her kunsteventyr derimod, og en af de nok mest kendte eventyr, eller forfattere, der skrev kunsteventyr, det er H.C. Andersen. Han har skrevet rigtig, rigtig mange. Nogle er hans helt egen kunsteventyr, som han helt selv har fundet på. Og der er jo mange af dem, når man analyserer dem, der måske minder en lille bit smule om det liv, som man senere hen har kunne læse. H.C. Andersen, han levede selv. Men han har altså også fået noget inspiration i nogle af de gamle folkeeventyr. Der kan for eksempel godt læses et eventyr, der hedder Klottehans, og der er også et eventyr, der hedder Prinsessen, de ikke kunne få til at holde mund. Der kan man godt se, at H.C. Andersen han har fået en masse inspiration til hans kunsteventyr Klodshands. Det, der så ellers kendetegner kunsteventyr, eller er forskel fra kunsteventyr til folkeeventyr, det er, at de ikke nødvendigvis behøver at starte med, at der var en gang. De behøver nødvendigvis heller ikke at slutte lykkeligt. Og så siger man, at personerne i kunsteventyr, de er runde, altså ikke flade som i folkeeventyr. Og det gør de, fordi at de er meget bedre beskrevet, end de er i folkeeventyr. Vi får altså for eksempel ofte at vide, hvad de hedder, vi får at vide, hvad de tænker og føler, vi får at vide, hvordan de ser ud osv. Så der puttes meget mere beskrivelse på, og derfor bliver de gjort runde. Men alt kan ske i den her eventyrverden. Og selvom vi bevæger os hen fra kunsteventyr til folkeeventyr, så er det stadigvæk muligt, at for eksempel en kaffekop kan tale, eller en hund kan tale osv. Så vi har stadigvæk det her magiske univers, hvor alt er muligt. Så havde vi det her med modellerne i eventyret. Man har nemlig to modeller. Den ene model er for handling, og den anden model er for personerne og deres roller i eventyret. Den model, jeg viser jer her, det hedder en kontraktmodel, og det er en model over handlingsforløbet. Der er også nogen, der kalder det her for en hjem-ude-hjem-model. Vi starter her med at have en kontrakt, eller et hjem. Det er her, hvor eventyret det begynder, og det er her, vi læser det allerførst om vores person og hvor vi er henne. Det kunne for eksempel være, at vi læser om den unge møllersøn, som desværre mister sin far til en sygdom, og nu står han så her alene. Der sker nemlig et eller andet brud ret hurtigt i handlingen. Der sker der et eller andet, der gør, at vores hovedrolle liv ændres på en eller anden måde, og det kunne for eksempel være ved farens død. Så står sønnen tilbage uden noget, og nu drager han ud i verden. Han ryger direkte ned i det her, vi kalder for udrummet. I kan sammenligne det med at have noget bunden, altså, eller være helt nede i kulkælderen. Han står her og har ingenting, og når han ingenting har, så har han heller ikke noget at miste.
Derfor så begynder han ligesom sin bodsvandring, eller sin skadegenoprettelse. Jeg plejer også at kalde den her vandring op af for en social opstigning, fordi her der står han, vores held, ofte som en fattig, helt alene fortabt mand, men når han har været igennem adskillige prøvelser, så ender han her i en genetablering af kontrakt, eller han ender i det, man også skal kalde det nye hjem. Det kunne være, at vores held har hørt om, at der i et andet kongerige gemmer sig en smuk prinsesse, og man kan få hende og det halve kongerige, hvis man kan fri hende fra den farlige, modbydelige drage. Han stod jo hernede og ikke havde noget, så han kan lige så godt begive sig ud på den rejse, for han har ikke noget mist alligevel. Og selvfølgelig, som i alle andre eventyr, så kan vores helt jo besejre dragen og vinde prinsessen, som bliver stormende forelsket i sin helt, og derefter så giver hendes far kongen, ham her den unge fyr, det halve kongerige, og samtidig bliver han gift med prinsessen. Så derfor kalder jeg det også nogle gange det nye hjem, fordi det egentlig måske er bedre end det hjem, han havde fra starten af, og det er herhen eventyret slutter. Så har vi også en aktantmodel. En aktantmodel, det handler om personerne, der er med, altså aktøren i handlingen. Og hvis vi nu lige tager fat i mit eventyr her med Møllersønnen igen, så vil han være subjekt. Subjekt, det er nemlig det samme som helten i eventyret eller hovedrollen. Han vil gerne have et objekt. Lad os nu sige, det var den prinsesse i det halve kongerige. Så er det det, han går efter. Der er altid nogen i eventyret, der hjælper helten med at få det, som helten gerne vil have. Det kan være magiske genstande, som et magisk sværd eller en sten. Det kan også være en gammel mand, han møder på sin vej. Men der er også nogle modstandere. Skulle han nu besejre en drage, så må man sige, at dragen ligesom er modstander i, at helten kan få prinsessen. Men der er også nogen, der giver subjekt sit objekt. Og i det der tilfælde, som jeg fortæller om, hvor vi har Møllersønnen, der gerne vil have prinsessen, så er det kongen, der giver prinsessen til Møllersønnen, fordi at han har befriet hende. Så er det kongen, der er giveren. Til sidst så har vi en modtager. Modtager, kan I se, pilen går fra objekt til modtager, betyder altså, at modtager er den person, der får objektet. Og man kan sige, at hvis nu subjektet får objektet, så er subjekt også modtager. Og hvis subjekt og modtager er de samme person, så ender eventyret lykkeligt. Til sidst vil jeg lige fortælle jer lidt om det her med symboler i eventyr. Fordi at jeg fortalte jer jo, at vi har den her meget, meget simple handling, som man godt kan genkende lige snart man egentlig går i gang med at læse eventyret. Men der er faktisk ret mange symboler, der er gemt, også i folkeeventyret. Og det er fordi, at eventyr det ligger lige på kanten af den her drømmeverden, hvor alting kan ske, men der også er noget virkelighed, noget med noget menneskelig udvikling, noget med at gå fra at være single til gift, noget med at gå fra at være barn til voksen, noget med at gå fra at være bange til at være modig. Og det ligger der sådan en hel masse gemt her i de her symboler. For eksempel, så er det tit noget med, at man skal ud og finde guldet, og at for at finde det her guld og for at finde den her skat, så skal vores hovedperson jo som altid gå gennem ild og vand og udsat for en masse prøvelser. Men guldet, det symboliserer altså ikke bare rigdom. Det symboliserer også at finde kærlighed og finde lykken og finde visdom. For husk på, at eventyret det stammer tilbage fra folk, der ikke hverken kunne læse eller skrive. Fattige folk, der fortalte de her historier til hinanden. Og der lå håbet måske lidt mere i at finde kærlighed og finde lykke, end at lykken altid lå i rigdom. Man kan også høre noget med, at vores helt måske skal krydse et bjerg for at komme over på den anden side, og på den anden side vil han finde prinsessen. Bjerget, det er det der uoverkommelige, man ikke rigtig kan komme igennem, og det symboliserer måske menneskets allerinderste, altså den kamp, man skal igennem for ligesom at finde ud af, hvem man selv er. Vandet kunne lige så godt være, at helten skulle krydse en flod. Vandet symboliserer det dybe, og alt det ukendte, vi har inde i os selv, alt det ubevidste, vi har. Der er sikkert også mange af jer, der har læst noget med en skov. En mørk skov, man skal ind i, hvor der er uhyggelig lyd, og der gemmer sig farlige væsener. For en skov, den er nemlig dunkel, og den er også ubevidst, og man kan ikke helt se, hvad der sker, og mennesker er bange for at gå derind. Ilden derimod symboliserer livskraft, den kan symbolisere kærlighed. Har vores helt måske en ung, rask hest, så kan hesten være symbol på livskraft, og det kan være symbol på driften og noget stærkt. Vi støder også tit på eventyr, der har en brønd med.
Brønden, det symboliserer livets dybe. Det symboliserer det ubevidste. Tænk på, hvis de taber noget ned i en brønd. Det der med at stå over for en brønd og kan se, hvor langt noget det går ned, men man kan ikke se bunden. Så har I sikkert også læst noget, hvor der er en spinderok med. Og tråden på den spinderok, det kan symbolisere livets gang. Spinderokken, det vil være skæbnens hjul, og garnet herpå, det er ligesom livet, der bliver længere og længere og længere og længere. Sværdet, det kan være et tegn på manddomskraft og power. Glaskisten, som I måske alle sammen kender fra Snehvide, kan være et tegn på noget jomfrueligt, men samtidig noget utilnærmeligt, noget man ikke kan komme igennem. Glas betyder tit, eller symboliserer tit i eventyret en forhindring. Tænk på, når det er glas, så kan man se, hvad der er på den anden side, men glas forhindrer altså en i at komme hen til den anden side. Man kan ikke røre det, man kan kun røre ved glasset. Jeg håber, I den her video fik lidt bedre forståelse af, hvad forskellen er på folkeeventyr og kunsteventyr, og hvad der karakteriserer dem. Hvordan I kan sætte handlingen ind i en kontraktmodel, personerne ind i aktantmodellen, og hvad for nogle symboler I kan lede efter, og der ligger sig gemt i sådan her nogle eventyrshandling.